det bedste ved at gå på gymnastikskole, det er, at man lærer en masse gymnastik. Fordi jeg går jo ikke til gymnastik i hverdagen, men at jeg så kan komme her og så stadig lære en masse gymnastik og blive god til det, det synes jeg er rigtig sjovt. Det bedste ved gymnastikskole er, at man lærer sådan nogle nye ting, og man får nye venner, og man bare har det rigtig sjovt sammen. Jeg har lært rigtig mange spring. Jeg har for eksempel lært at lave en salto og lande på benene. Det bedste ved gymnastikskolen, det er, at man får nye venner. Og det er mega sjovt. Jeg har næsten lært at lave dobbeltcentrum. Jeg vil gerne tage på gymnastikskole igen. Nu vil jeg rigtig gerne komme på gymnastikskole igen.